Hej, jeg har lige taget dig en tur med i skoven her, fordi at, det er egentlig ikke sådan en lang og indholdsrig video, jeg vil lave. Men jeg vil bare lige sige, at jeg har fået genoptrykt min bog, Lektinfri, den forbudte bog. Fordi at efterspørgslen blev ved med at være så høj, og så tænkte jeg, så bliver jeg jo nødt til lige at få smidt nogle flere eksemplarer ud til dem, der er interesseret. Så ja, jeg har fået den genoptrykt, og du kan stadig finde den hos Saxo.com. Men jeg har sådan hørt fra flere, der prøver at bestille den, at Saxo siger, at den er udsolgt. Og det er lidt underligt, synes jeg. Det kan jeg ikke helt forstå, fordi det er den ikke, for den bliver trykt, når man bestiller den. Til gengæld kan der så godt gå en måned, tror jeg, før du får bogen. Så jeg tænker, at det er lettere og hurtigere, at du skriver til mig på den mail, jeg lægger her i beskrivelsen under videoen, så du kan få fat i mig på den måde, og så sender jeg den til dig med DAO. Det fungerer rigtig godt. Og det koster 300 kroner inklusiv fragten. Så det er næsten den letteste måde, hvis man godt vil have fat i endnu et eksemplar af Lektinfri. Hvis man tænker, at det kunne være godt at gå den glutenfri og mere eller mindre lektinfri vej. Det er jo ikke sådan, at man skal undgå lektin helt 100%, men i det omfang, man nu har lyst til eller behov for, som man kan mærke på sin krop, og det guider bogen der jo igennem med. Der er et væld af gode opskrifter og en masse forklaringer på glutenproblematikken og lektinproblematikken. Og så er der vel egentlig ikke så meget andet at sige, end at hvis du har en ven eller bekendt eller familiemedlem, der kunne have brug for viden om lektiner og det glutenfri, så er det vel egentlig bare at købe den som en gave, eller få købt den til dig selv, hvis du ikke nåede det i sidste omgang. Så det tænker jeg det var egentlig det, jeg bare lige ville sige. Måske skulle jeg prøve at sætte min bog her og tage den med herud, men det er altså en meget vakkelvogn lille badebro, jeg er på her. Jeg synes bare, har været sådan lidt flot med søen i baggrunden. Den kan man så ikke rigtig se, når jeg filmer bogen, men hvad pokker. Men ja, få fat i bogen Lektinfri, hvis du har brug for det, eller kender nogen, der har. Og det gør du via mailen nedenunder i beskrivelsen under den her video. Så sender jeg den til dig. Ha' en skøn dag. Hej hej.